Og så hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sige, at det her det er faktisk min allerførste gang, at jeg laver en video. Så ja. Ja, den her video, den handler simpelthen om min skincare rutine. Ja. Altså, ja, jeg har ikke lige noget make-up på i dag, men jeg plejer simpelthen at bruge den her, til at fjerne, hvad det hedder, til at fjerne make-up. Men ja, det vi simpelthen skal eller sådan, jeg skal jo vise min make-up rutine, så jeg viser de ting, jeg bruger. Godt. Jeg bruger den her Watermelon Glow huddrops. Så ja, den bruger jeg ret meget, den her. Det er bare sådan en mini udgave-agtig. Ja. Godt. Den stiller jeg bare lige herovre. Ja. Og så, det er bare faktisk, altså jeg har ikke en så stor hud, så bruger jeg den her Bioma. Sådan, altså, ja, jeg bruger den her. Ja. Og så til sidst bruger den her Watermelon Ultra Fine Mist. Den her bruger jeg, og det er også en mini udgave. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal starte. Og jeg starter ud med den her simpelthen. Ja, den elsker jeg bare, den her. Så ja, det har jeg lige tænkt mig at lægge. Så ja. Og så nu har jeg lige puttet det på. Så ja, jeg ligner nok noget, der er løgn. Ja, altså. Ja, så smører jeg det faktisk bare ud. Så ja, det vil jeg lige gøre. Ja. Godt. Så næste, jeg har fået, ja, I ved nok. Næste ting, det er den her Bioma, så det vil jeg lige putte på. Godt, så nu har jeg fået lagt det, og nu skal jeg egentlig bare putte det på. Så ja, eller sådan, ja, I ved nok, tror jeg. Men ja, det vil jeg gøre. Godt, så ja, nu har jeg simpelthen fået smurt det ind. Ja. Og nu er det simpelthen tid til Watermelon Glow Ultra Fine Mist. Så ja. Så ja, det var egentlig bare alt på den her video. Ja. Jeg laver en shorts, hvor jeg laver sådan en der, ja, hvor sådan, I kan komme med nogle idéer, som jeg skal lave, eller sådan noget, men ja. Tusind tak, fordi I så med, og I må meget gerne følge med på mine andre videoer, som jeg tror, jeg vil komme til at lægge mange flere videoer, så ja. Hej hej.